En mægtig kraft, som Gud han har ind i alle situationer, ind i vores liv, ind i alle omstændigheder, hvis vi rækker ud efter det og tager det. Så selvom vi sidder lidt stille i dag, så håber jeg, at alle er klar til at række ud og tage. Og hvis vi ikke tager det, så får vi det ikke. Det er vores. Jeg vil starte et lidt andet sted end lige omkring velsignelsen. Jeg vil starte med 2. Korinther 5:17, og der står der: Er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi, se noget nyt er blevet til. Så fra det øjeblik, at jeg tog imod Jesus, der var jeg ikke længere den samme. Der skete der noget nyt inde i mig. Der blev født noget nyt, og det gamle, det var forbi. Det er det, Bibelen den siger. Hvis vi forestiller os en lille baby, et foster inde i mors mave, det er en tilstand. I det øjeblik, det barn bliver født, så starter der noget helt nyt. Fra at leve et fosterliv i tæt kontakt og tilknyttet sin mor, så får vi altså en ny lille skabning, som er et selvstændigt levende væsen, som skal til at lære. På samme måde er det jo med os. Den dag, hvor vi bliver født på ny, der bliver lagt noget helt nyt ned i os, og vi skal til at lære. Vi skal til at tage imod. Vi skal til at udvikle os. Men det fortæller så også, at vi er ikke længere den samme. Så alt det gamle, spark det ud, væk med det, ind med det nye, lad det nye vokse, lad det nye spire frem, osv. Sidste søndag talte Jens om ud fra salme 91 omkring det her med, at Gud han beskytter os i alle situationer. Og det er bare en af de ting, som vi som Guds børn, det er et af de privilegier, vi har, hvis man kan kalde det det. Guds overnaturlige kraft, den beskytter os i enhver situation, når vi kalder på ham. Det er vigtigt, at vi kender salme 91, for vi er ofte i situationer, hvor vi rent faktisk har brug for, at Gud han beskytter os. Med mindre, at vi kan lige blive sparket en kugle en gang imellem. Med mindre, vi kan lige at ligge ned, og der er nogen, der sparker til os. Og så videre, og så videre. Så er det rigtig godt at have salme 91 og sige, Gud, du har lovet. Holde den op imod det, som er foran os, imod os. Sige, Gud, du har lovet. Og så er vi beskyttet. Hvorfor siger jeg det her? Det siger jeg, fordi det er rigtigt. Vi er skabt til at være Guds børn. Vi er skabt til at leve i velsignelsen. Men der er altså også en modstander, som for at sige det rent ud, ikke kan fordrage, at vi har det godt. At vi er i den velsignelse, og vi lever i den. Og han vil gøre alt, og jeg mener virkelig alt, for at holde os væk fra velsignelsen. For at trække os derhen, hvor vi overhovedet ikke kan se Gud, ikke kan se velsignelsen. Han kender godt alle de adgangsdøre, som han havde, før vi sagde ja til Jesus. Alle de steder, hvor han kunne snige sig ind i vores liv, og genere os og holde os væk fra Gud, eller sørge for, at vi i hvert fald ikke kom til at leve sådan alt for tæt på ham, ikke havde mulighed for at række ud og tage den velsignelse, som Gud han har til os. Når vi har en modstander, som arbejder for, at vi ikke skal være sammen med Gud, så kan man sige, at det er jo egentlig lidt vigtigt at vide, hvordan er det egentlig, han arbejder. Hvad er det egentlig, han gør? Hvor er det, han viser sig? Og han tror, han er snedig, men han er afsløret. Guds ord afslører ham. Matthæus, det 4. kapitel, fra vers 1 af, handler om Jesus, da han lige var blevet født. Nej, ikke lige da han var blevet født, da han lige var blevet døbt. Undskyld. Der står så. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævlen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Og fristeren kom og sagde til ham,
hvis du er Guds søn, så sig, at stenene her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Da tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sine engle befaling, og de skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig, denne gang til et meget højt bjerg, og viste ham alle verdens riger og deres herlighed, og sagde til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du blot vil kaste dig ned og tilbede mig. Da svarede Jesus ham, vig bort, Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Derfor lod djævlen ham, og se, der kom engle og sørgede for ham. Ikke at jeg har overhovedet lyst til at give vores modstandere nogen plads eller nogen opmærksomhed, men vi bliver bare nødt til at kende hans måder og hans metoder, så vi ikke lader os lokke eller friste, og dermed bliver draget væk fra Gud. For der er et sted, vi har lyst til at være. Der er et sted, vi bare længes efter at være. Og vi ved, der er godt at være, og det er hos Gud. Og det er i hans nærvær. Og det er også det, vi bliver forvandlet. Det er der, hvor det, der bliver sat i gang, når vi bliver født på ny, når vi har taget imod Jesus, det er også der, det kan få lov til at vokse. Det lille stykke her, det fortæller rigtig mange ting, når man begynder at tage den ind, sætning for sætning og kigge det igennem. Det første, der står, det er jo faktisk, at Gud han nogle gange tillader, at der kommer nogle ting på vores vej. Jesus blev født af ånden ude i ørkenen. Guds ord siger så også, men aldrig mere, end vi kan klare. Det har altid et formål, når der kommer nogle ting på vores vej, som vi nogle gange synes er lidt underlige, lidt uretfærdige, irriterende, en mægtig modstand, hvad vi nu end kalder det. Det har altid et formål. Vi skal træde ud på noget nyt. Vi skal komme tættere på Gud. Hvis vi igen tænker på det lille barn, det får først lært at gå, når det øver sig, når det træner. Hvis vi altid bare rundt på det her lille barn, de ville ikke ane, at de kunne gå, de ville ikke ane, at de kunne stå, det ville aldrig komme frem i verden. Nogle gange så tillader Gud altså, at der kommer nogle ting på vores vej, så vi kan blive trænet, så vi kan blive udrustet, så vi kan gå videre. Men den situation, den har vores modstander så lige kigget på og så tænkt, okay, der er nok lige et eller andet her, hvor jeg lige kan få sparket en lille formol af. Her var Jesus sulten. 40 dage, 40 nætter, han havde fastet, står han var sulten. Og nu er modstanderen jo sådan en luskebuk, som prøver at gøre tingene sådan lidt smart. Han er ikke spor smart, men han prøver at spille smart. Og her der prøver han ligesom at bruge Guds ord. Så du kan da bare tale til stenene der. De skal blive til brød, så jeg kan få noget at spise. Jeg kan jo se, du er sulten. Men Jesus han var godt klar over, hvad det var, der skete. Selvom han var sulten, og selvom han var presset. Og så svarer han igen med Guds ord. Det er muligt, men vi skal jo ikke leve af brød alene. Vi skal leve af Guds ord. Og det her, det var bare en situation, hvor man kan sige, at vores modstander prøvede at udnytte situationen. Og der er mange andre, og det kommer vi til at kigge lidt på lidt senere. Nå, så tænker man, okay, den gik ikke. Men modstanderen giver ikke så lidt op. Han vil rigtig gerne have os ud af velsignelsen. Han vil rigtig gerne have os væk fra Gud. Så han prøver igen. Og så står der, at han fører Jesus op på templets højeste punkt. Og så tænker man lige umiddelbart, okay, jamen altså, bliver jeg ført hen til kirken? Det må egentlig være okay. Det var altså ret genialt.
bliver at bruge det sted. Fordi i kirken, det er jo der, jeg er tryg, det er der, jeg er sammen med min familie, det er der, hvor Gud er, og hvor alting er kærlighed. Så det var jo ret genialt lige at bruge det sted. Det kan han også finde på. Og så igen, så udfordrer han ham og siger, jamen, spring dog bare ud. Altså, din Gud, han redder dig jo. Han står jo, og han bærer dig, så du skal jo ikke falde, du skal ikke slå dig, du skal ingenting. Men igen svarer Jesus tilbage med Guds ord. Og siger, jamen, jeg skal heller ikke, udæske, jeg skal ikke udfordre min Gud. Jeg skal ikke gøre noget, der er dumt, bare for at bevise, at han lever. En sidste gang bliver Jesus prøvet, og Jesus bliver igen ført afsted af modstanderen. Jeg synes, det er ret tankevækkende, at selv Jesus, Guds søn, kan blive ført afsted af modstanderen. Og dengang, der lokker han ham så op på et meget højt sted og får ham til at kigge ud over al verdens herligheder. Jeg forestiller mig, at det er smukke steder, og det er rigdom, og det er magt. Han viser det hele og siger til ham, du kan få det hele, hvis bare du en gang. Hvis bare du vil bøje dig ned og tilbede mig. Heldigvis så ved Jesus godt, hvem det er, der står foran ham, og hvem det er, der tilbyder ham alle de her ting. Og i den situation, Jesus er temmelig afkræftet og så videre, sandsynligvis, når man har fastet i 40 dage og 40 nætter, så får han alligevel samlet kræfter sammen til ikke blot at jage fjenden væk, eller ikke blot at jage ham, få lukket munden på ham, men virkelig at jage ham væk ved at sige til ham, vig bort, Satan. Han afslører ham simpelthen og siger, jeg ved godt, hvem du er. Jeg ved godt, hvem det er, der står og tilbyder mig alt det her fantastiske. Men jeg skal ikke tilbede dig. Der er ingen, jeg skal tilbede, og det er min far i himlen, og ikke nogen andre. Så den her gang får han altså ikke bare lukket munden på ham, men han får ham simpelthen jaget væk, og så står der, så fik han fred, og så kom Gud og sørgede for ham. Rigtig mange ting siger den her lille beretning noget om. Det første, eller en af de ting, som jeg ligesom så, da jeg læste det igennem, det var, at når selv Jesus bliver fristet, så tror jeg måske, jeg skal kigge mig over skulderen en gang imellem. For så bliver jeg det nok også. Vores modstander, han udnytter de svage øjeblikke. Han udnytter de områder i vores liv, og han ved, at det er nemmest at få adgang. Han bruger Guds ord. I det her tilfælde sådan lidt til at slå oven i hovedet med, men det er bare en måde at gøre det på. Han stopper ikke af sig selv. Han bliver ved, og han bliver ved. Han skal have sat stolen for døren, før han forstår, at her er han ikke velkommen. Han gør grin med Guds ord. Han Han fører Jesus rundt forskellige steder. Han får altså lokket ham med forskellige steder hen. Han frister med magt og herlighed. Nogle af de ting, som han godt ved, er nogle af menneskets svagheder. Er der noget, vi gerne vil have, så er det magt. Det er en af de fristelser, han kommer med. Men det viser mig også, at når vi handler efter Guds ord, i selv de tider og de tidspunkter, hvor det er allersværest, så kommer vi igennem det, og Gud han sørger for os. Den fortæller også den her beretning, at Guds ord, det er svaret på enhver anklage. Det er våbnet, vi har imod alt, der bliver kastet imod os. Der er altid et modsvar i Guds ord. Vi kan have de her udfordrende øjeblikke, for selv Jesus han havde det. Men vi behøver ikke at være svage. Autoriteten til at stå det imod, den er i os, når Jesus er flyttet ind. Visdommen er i ordet,
Har vi ordet i vores hjerter, så er det visdommen, som skal kastes lige tilbage i hovedet. Den er også herinde. Så djævlen behøver ikke have mulighed for at udnytte de der udfordrende øjeblikke, som vi kan have, og som vi har alle sammen, mere eller mindre, oftere eller længere tid imellem, men indimellem i hvert fald. Det er heller ikke sådan, så vores modstander han bare lader os være i fred, fordi vi nu er Guds børn. Måske faktisk nærmere tværtimod. Siger også noget om, at Gud han er ærekær. Jeg ved ikke, om det er det rette ord. Han siger, at du kan leve frit, men der er kun én, du skal tilbede, og det er mig. Det lille stykke her, synes jeg, giver en masse visdom om liv, om livsstil, men det giver også en masse advarsel om. Vi er skabt til at være i velsignelsen. Jesus han har overvundet det hele, men vi skal bare vide, der er stadigvæk en, som ønsker at sparke benene væk under os. Kan han få lov til det, så griner han, så hygger han sig, og så har han en fest. For lige at vende lidt tilbage til det her med de udfordrende øjeblikke, eller de svage øjeblikke, eller hvad man nu ønsker at kalde dem, der er jo rigtig mange af dem. Fordi alting er jo ikke bare nemt. Økonomiske udfordringer, det er jo også et øjeblik, hvor vi kunne fristes til at snuppe en eller anden nem løsning. Der hvor bønnesvarene de udebliver, der kan tvivlen komme til. Der hvor der er sygdom, der kan der komme tvivl. Hvorfor? Hvorfor bliver det her ved? Hvorfor forsvinder det ikke? Det kunne jeg godt have ligget og spurgt om en nat, da jeg havde tandpine for 10. nat i træk, eller jeg ved ikke, hvor meget det var. Jeg tænkte faktisk, det kan da ikke være rigtigt, det bliver ved. Men det hjalp jo ikke noget. Altså det blev det jo ikke, gjorde det jo ikke mindre ondt af. Så jeg begyndte at ligge og bede i stedet for, og så fandt jeg heldigvis i søvn igen. Mørke tider kan også være et svagt øjeblik. Frygt kan meget nemt komme til, det hvor der er mørke. Dårlige oplevelser, som man har haft på et eller andet tidspunkt i livet. Hvis man lige får et lille glimt af et eller andet, så har de sådan en tendens til at dukke op igen. Det er ikke vores Gud, der minder os om det. Det er også vores modstandere. Det er også de der øjeblikke, som han ønsker, eller som han ynder at udnytte vores modstandere. Stolthed. Der hvor jeg går hen og siger, at jeg kan, der er det altså bare lige, at vi stiller os ind for en Gud, som kan alting. Kommer nok heller ikke det bedste ud af det. Jalousi, det er overskud på kærlighed. Begær. Der står altså i vores Bibel, søg først Guds rige, så skal alt andet gives jer. Vi behøver ikke at begære noget som helst, Gud han vil give os det. Hvis blot vi husker at søge ham først. Utilgivelighed, det sætter bare sådan en rigtig grim rod inde i os. Sådan en bitter rod kaldes det faktisk. Og det betyder bare, at de nypudsede briller, som vi har fået af Gud, hvor vi så alting gennem kærlige øjne, de bliver altså sådan en lille smule fedtede. Ser man ikke så godt mere. Egoisme. Kristendom handler på intet tidspunkt om, hvad jeg kan få, men det handler om, hvad jeg gør. Og der kan også nemt komme, det kan også nemt blive udnyttet, fordi Gud er kærlighed. Og så tænker man, han har så meget til mig. Ja, det har han også. Men han er stadigvæk om, hvad jeg kan give. Utugt. Det er også en af tingene, der bliver nævnt i Bibelen. Det er fordi Gud, han kender konsekvensen af at blive et, og efterfølgende blive hævet fra hinanden. Urenhed. Det kan godt være, at vi udenpå ser ud som glatte ål, men Gud han kender hjertet. Og sådan et dobbeltliv, det skaber også afstand. Afgudstyrkelse. Jamen hvis vores job, eller vores penge, eller magt, eller hvad det nu end måtte være, hvilken afgud vi kan komme til at løbe efter, kommer ind, så er det også et svagt øjeblik, eller et svagt sted i vores liv. Trolddom.
alt alternativt, det er trolddomskraft. Det ligger altså også sådan en, et svagt sted i vores liv, hvis vi benytter os af det. Misundelse. Når vi har en Gud, der vil give os det bedste af det bedste, han vil velsigne os, så behøver vi altså ikke at være misundelige. Fordi så får jeg det allerbedste for mig. Det kan godt være, at naboen har noget andet, som er super godt for ham, og som jeg tænker, bare det var mig, der havde det. Men Gud, han vil give os det bedste af det bedste. Hissighed. Ja, der kommer vi jo tit til at handle i egen kraft og sige nogle ting, som vi bagefter godt ved, det var måske ikke lige så godt. Også et svagt øjeblik. Splid, sladder, bagtagelse, alle de der ting. Klikker, der er nogen, jeg kan lide, og så er der dem, jeg ikke kan lide. Afhængighed, og der er jo simpelthen så mange ting, vi kan være afhængige af, som kan gå ind og tage tid og tage fokus, så Gud ikke er på førstepladsen. Alkohol, stoffer, porno, tv, ugeblade, Facebook, osv. Der var rigtig meget af det. Løgn. Jeg glemte det. Jeg havde en æske hjemme i skuffen med morgenmadsprodukter. Jeg tror, det er Jøsvin, der har købt det, for hun elsker sådan noget kakao, knas, et eller andet til om morgenen. Ikke? Og ved du, på den æske, der står der den bedste start. Helt ærligt tænker jeg, det er simpelthen den største løgn, jeg ikke har set. Men ja. Så det var bare sådan et godt eksempel på det her med løgn. Det er jo også sådan lige, jeg ved ikke. Det kommer i hvert fald ikke fra Gud. Nok om alle de her ting. Nok om, at vi har en modstander, som vil holde os væk fra det fantastiske liv, som Gud han har skabt for os, og som han ønsker, vi skal leve i. Vi skal ikke have fokus på det, og vi skal ikke være bange for det, men vi skal bare vide, at han er der, og kan han få lov til at trække noget ned over hovedet på os, eller trække os lidt væk, eller få os til at vende ryggen til Gud, så elsker han det. Men heldigvis, så er vi jo så privilegeret, at det der med velsignelsen, den er bare frit tilgængelig for os. Vi skal blot tage den. Galaterne 3:13 siger, at gennem Jesus er vi løskøbt fra lovens forbandelse. Det var sådan i Gamle Testamente og tiden der var der én vej til velsignelsen, og det var gennem loven. Gennem at følge de love og regler, som Moses havde fået fra Gud og udlagt for folket. Og hvis man ikke overholdt dem, så var man ikke i velsignelsen, men så var man under forbandelsen. Den forbandelse har Jesus brudt, da han blev korsfæstet, og derfor er vi købt fri af den forbandelse, når vi har taget imod Jesus. Derfor har vi fri adgang til al velsignelse fra Gud. Vi skal blot tage den. Vi bliver også nødt til at kende den, men vi skal blot tage den. Velsignelserne kan vi læse om i 5. Mosebog 28, og nu kommer vi til den der lidt mere hyggelige afdeling, end den vi lige har været igennem. Fordi her står rent faktisk alle de ting, som Gud han bare ønsker at fylde på vores liv, fylde ind over vores liv, fylde på os, så det kan flyde til andre mennesker omkring os, og dermed sætte endnu flere mennesker i brand for Jesus, så Jesus kan blive endnu mere udbredt, end han er nu. Der er rigtig mange mennesker, som jeg godt kunne tænke mig at se. Stå og række hænderne ud og sige, Jesus, kom ind i mit liv. Der er så mange mennesker, hvor jeg bare tænker, kendte de bare Jesus? Kendte de bare det fantastiske liv, den vidunderlige fred, den kærlighed, som man møder i det øjeblik, man siger, Jesus, kom ind i mit liv. 5. Mosebog 28, vers 3 står der, velsignet være du i byen, og velsignet være du på marken. Lige meget hvor vi er, så har Gud det vildeste til os. Lige meget hvor vi er. Om vi er ude, eller hjemme, eller her, eller der, eller på ferie, eller på job, eller et eller andet. Gud, han har det vildeste, som han ønsker at lægge ned i os, og give os. Nu bare række ud til det. Velsignet være frugten af dine moderliv, og frugten af din jord, og frugten af dit kvæg, dine oksers afkom, og dine fårs tillæg. Gud, han har ikke blot velsignelse til os som enkelte personer, men han har også velsignelse til vores børn.
til alt, hvad vi rører ved. Velsignet være din kurve, dit dig-tro. Når noget er velsignet, så rækker og strækker det. Der er rigeligt. Og jeg kan kun opfordre dig til, at næste gang I skal bage et brød, velsign det, mens I har hænderne i det. Det bliver mega stort. Det er så sjovt. Der får man virkelig syn for sagen, om hvordan Gud han kan velsigne. Velsignet være du, når du kommer hjem, og velsignet være du, når du går ud. Jeg nyder altid meget at komme hjem i mit hus. Jeg nyder at komme hjem, for der er fred, og der er bare godt at være. Men Gud han ønsker også, at når vi er ude, og når vi går ud, så bringer vi den velsignelse. Det er ikke kun, når vi lige går hjem og lukker vores dør og siger hej til Jesus, eller hvad det nu er, vi gør, når vi træder ind ad døren. Herren vil slå de fjender foran dig, som rejser sig imod dig. Af én vej rykker de ud mod dig, men af 7 veje skal de flygte for dig. I indledningen der sagde det her med fristeren, eller vores modstander, som vil prøve at få os væk, eller kaste noget imod os osv. Og jeg tænker bare, når jeg læser det her, hvis jeg var modstander, så tror jeg nok, at jeg vil tage benene på nakken og løbe den anden vej. For det er ikke nok med, at modstanderen vil blive afsløret, men han vil også blive sparket i småstykker og sparket rigtig langt væk. Han kan godt være, at han kommer luskende af en vej, men han vil få så meget modstand, når han møder Guds velsignelse i os, at han bliver kastet væk fra os, splittet i atomer, eller hvad det nu end måtte være. Han skal bare væk, og han skal bare ud. Så hvis jeg var modstanderen, så tror jeg, jeg ville holde mig væk. Herren vil befale velsignelsen at bo hos dig, i dine forrådskamre, i alt, hvad du har erhvervet, og Herren, din Gud, vil velsigne dig i det land, han giver dig. Det er ikke bare et løfte fra Gud, det er en befaling. Gud, han vil give det her. Og han vil give mere end nok. Alting skal række og strække. Det jeg har, det er velsignet. Når noget er velsignet, så skal det jo ikke gå i stykker. Så vores bil, vi velsigner den. Nu må det være, nu er det ikke din bil, men din forældres bil, det er lige meget. Nu må det simpelthen være nok. Den skal da ikke gå i stykker. Den skal holde i Jesu navn. Den skal ikke være i stykker. Vi velsigner den, og så skal den holde. Og der hvor vi er, der stod, og Herren vil velsigne dig i det land, han har givet dig. Der hvor vi er, der er også velsignet. Om det er skole, det er job, det er hjem, der er velsignet der hvor vi er sat. Og det her med, at forrådskamrene er fyldte osv. osv. Jeg kom til at tænke på dig, Pernille, der fik de her 2 store kurve med bogstaver i, for 5 bogstavers pris eller noget i den stil. Ikke? Ja, velsignelsen. Det var det. Herren vil bekræfte dig som sit hellige folk, sådan som han har tilsvoret dig, hvis du holder Herren din Guds befalinger og vandrer af hans veje. Det vil kunne ses, at Gud er med. Det vil kunne ses, at Gud er med. Og andre mennesker omkring det, de vil sikkert også opleve det. Det er ikke sådan, at de forstår det. De vil jo bare kalde det, har nok nogle særlige emner, eller er helt vildt heldige, eller sådan noget. Men skidt med det, lad dem bare sætte de her ord på. Lad dem bare opleve, at der er noget helt særligt. For lige pludselig en dag, så spørger de nemlig, hvad er det, du har? Jeg vil have det. Og yes, så har det der med at være lokkemad for Gud, det har virket. Så alle jordens folk får at se, at Herrens navn er nævnt over dig, og må frygte for dig. Kom jeg til at tænke på den oplevelse, Josefine havde, da hun startede på gymnasiet. Det er jo rigtig svært at være en kristen pige med nogle værdier, som ikke er helt almindelige i verdens øjne, og stå fast på dem. Og i starten var det heller ikke nemt. Men det endte bare ud i en mægtig respekt
fordi hun stod fast. Så det er også værd at holde fast i. At den vej er vi også velsignet. Herren vil give dig frugt af dit moderliv, frugt af dit kvæg, frugt af din jord, i overflod i det land, Herren lovede dine fædre at give dig. Mere end nok. Velsignelsen er mere end nok. Og vi kan tage det. Herren vil åbne sit gode forrådskammer, himlen for dig til rette tid. Give dit land den regn, det behøver, og velsigne alt din gerning, så du kan låne ud til mange folk, og ikke selv skal låne. Alt mit er dit, siger Herren. Og til den rette tid, der vil jeg give dig det i rigt mål. Jeg vil give dig mere end nok. Gud, han ved jo godt, at hvis han lærte os alt, hvad hans ord sagde på én gang, og hvis han gav os al velsignelsen på alle områder på én gang, så ville vi slet ikke kunne kapere det. Vi ville slet ikke kunne håndtere det, vi ville slet ikke kunne finde ud af det. Så han giver os det til rette tid, og i den rigtige mængde, og i rigelige mængder. Herren vil gøre dig til hoved, ikke til hale. Du vil stadig komme højere op, ikke længere ned. Fremgang og vækst vil kendetegne vores liv. Og velsignelsen får lov til at komme ind, og vi tager den, og vi siger tak, og vi siger tak, jeg vil gerne have mere, og vi bare griber ud efter den her velsignelse, som er tilgængelig for os, når vi er Guds børn. Amen. Amen. Modstanderen på skolen derude, han forsøger at forhindre det velsignede liv. Men vi er givet autoritet til at stå det imod. Vi sparker ham væk. Og Jesus han siger, mine får hører min røst. Så vi kan godt kende forskel, når der er nogen, der lokker. Er det her Gud, eller er det nogen, der lokker? Djævlen er besejret, så han kan godt sprælle lidt i nettet. Gør ikke så meget. Han er besejret. Vi er skabt til at leve i velsignelse, så vi skal bare række ud og sige, Gud, jeg ønsker det liv, som du har skabt for mig. Som du har lagt til rette for mig. Jeg vil gerne leve fuldt ud, som du ønsker det. Løsningen finder vi i ordet. Og jo mere vi lytter, jo mere vi kender ordet, jo bedre kommer vi til at kende Guds stemme. Og kende ham, kan adskille ham fra den anden stemme, som også vil tale til os indimellem. Måske er det vigtigere lige nu på alle områder i vores liv. Josvin sagde her, mens vi havde lovsang, før du sagde, er det bare som om, at vi havde, jeg har jo fået det hele, men nej, det har vi ikke. Gud, han har mere, og han har mere, og han har mere til os. Og det har han resten af de dage, som vi skal gå på den her jord. Der er hele tiden nyt til os, der er hele tiden mere til os, der er hele tiden noget, han vil vise os, han vil lægge ned i os, han vil virke gennem os. Fuldstændig som det lille barn, der bliver født, som skal lære og udvikle sig. Så hvis vi ikke er helt der lige nu, så vil vi strække os sammen og sige Jesus, mere, mere, mere af det. Vise vores modstander, at vi er færdige med ham og alle hans latterlige lege, men vi virkelig mener business med Jesus. Amen.